kronprinsessen kom til Tværsted Strand i Vendsyssel. Her skulle hun åbne Trygfondens nye livreddertårn. Dem er der nu 37 af rundt på landets mest populære badestrande. Vejret var overskyet. Kronprinsesse Mary kom i hvert fald til at fryse, og hun sørgede for at blive klædt godt på igen. Livredderne demonstrerede, hvordan de redder en svømmer i havsnød. Og bagefter blev der så ydet førstehjælp inde på stranden. Eleverne fra den lokale skole i Tværsted prøver at kaste med redningskranse. Og der blev hygget snakket lidt med den kongelige gæst, som også selv er glad for at bade. Livredderne fortæller lidt om, hvordan de ser frem til sæsonen, og kronprinsesse Mary glæder sig til vandet, der er over 19 grader, før hun kaster sig ud i bølgerne. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.